Velkommen til Fischers kanal. I dag skal vi have snakket lidt om min have. Den er jo ikke helt så velfaceret som de fleste andre. Og vi har taget herud i dag, fordi vejret er jo fantastisk, og det har det jo været de sidste 4 måneder nærmest. Haven er bare, som I vil se, som jeg viser bedre af her. Den er lidt vild, og den har lov til at passe sig selv. Den har nogle egenskaber, som jeg er meget tilfreds med, som, hvor der er et fedt sted for mig. Jeg bruger den ikke så meget som at dyrke den, men jeg sørger for at holde den, som jeg nu synes, den skal holdes, når det er min have. Ellers, hvad har jeg i gang i øjeblikket? Jamen, jeg er jo i gang med at lave julestykke for børn, som er et teaterstykke, men jeg har lavet det som en musikvideo, og den kommer som sagt ud til december. Tegningen er klar, musikken er næsten klar, og i øjeblikket er jeg i gang med at indspille selve teaterstykket. Desuden laver jeg et video for en kunde for et rejseselskab, som jeg også er i gang med at arbejde med. Og hermed kommer den næste video, som jeg sender ud her på lørdag, og den kommer her. Her er igen en af mine musikvideoer, hvor jeg leger med farver og former, og musikken går op i den højere enhed. Alt sammen kan ses inde på jfnmusik.dk. Thank you.